Det regner stadigvæk, ikke? Jo. Men det her, det er jo faktisk egentlig meget hyggeligt, ikke? Vi er gået ned på engen, ikke? Så har vi sådan 5 hektar hernede. Jeg ligger og får vandet i hovedet. Hygger lidt med Carl Johan hernede. Jeg har en lang snor på ham, 10 meter. Du ved, sådan, så har jeg ham, du ved. Så kan jeg ikke rende væk, hva'? Men det gider han heller ikke, kan se. Og så skal han. Så dreng. Ja, der er den her. Sådan der. Og ved du hvad? Det her, det er jo også en del af livet, og det skal man huske. Det er jo ikke det her rå træning hele tiden med sæt, der står og dæk og indkald og hoppe på højre øre, hvad fanden ved jeg. Det er meget fint alt sammen, men man skal bare huske, det er jo kommandoer. Eller træning, om man vil, ikke? Der er altså bare noget andet, der også hedder forhold, og det er lige så vigtigt i min verden. Om ikke vigtigere, fordi at det her med sæt og dæk og stå og indkald, det er jo bare, som jeg siger, det er jo bare kommandoer eller træning. Og det er jo egentlig ikke det, der er det fede. Det, der er det fede, det er faktisk at være sammen med, at det er, at hunden godt gider den, ikke? Lave lidt sjov og ballade og alt det her. Og lige nu så er det faktisk meget hyggeligt lige at bare lige tage en 3-4-5 minutter, hvor vi slapper af og hygger, og egentlig bare er her, ikke? Carl Johan elsker det også. Han kan også godt lide det. Han er også vant til det hjemmefra, tror jeg. Ikke lige at far, han lægger sig sådan her midt på marken, men jeg ved, de har et godt forhold på den fede måde med alt det her. Så det er jo også dejligt. Jeg synes bare, det er vigtigt. Nu kan jeg prøve at se. Nu kan jeg lige prøve at rejse mig og se, hvad han gør, drengen. Hvad så, skat? Hvad så? Hvad så, dreng? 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 Og det er jo det, vi skal huske at have med i alt det her. Det er jo også pjat og pjank. Ikke? Ja, ja. Sæt. Tak. Tak. Sådan det her. Så. Sådan det her. Og lige 2 øvelser der, hva'? Skal I sætte takket igen? Skal I prøve det? Sådan det her. Tak. Sådan det her, dreng. Sådan det her. Og så lige en kontakt. Først den ene vej. Og kig på mig, ja. Og den anden vej. Og kig på mig. Sådan der, skat. Prøv at høre, det var bare 2 åndssvage øvelser. Og når jeg siger åndssvage, så er det fordi, det er jo med til, at vores hund gider være sammen. Og synes, at det er sjovt. Sådan der. Åh, vi tabte den. Den fører fejl, ikke? Sådan er det.